Dunhammer. En murk. Murker og Dunhammer, det er ikke det samme? Nej, det er godt nok ikke. Det er godt nok begge to hammer, men det kan ikke bruges. Den ene kan ikke bruges. Hvis den er på den rigtige årstid, eller rigtige periode i sit liv, eller sådan noget, så når du slår den ned i bordet, så siger så lyder det som en ordentlig knald, har jeg fået at vide. Jeg har aldrig prøvet, og så har du bare de der puffje ud over det hele. Så den hele et puff, med puff ud over det hele. Puff. Godmorgen, mit navn er Brian, du er landet på den danske bombebasse, min kanal, velkommen til. Jeg sidder ikke i sædet endnu, det er fordi min første skolepige, hun har nok været ude at fulde sig lidt, hun har været ude at drikke lidt, hun har været ude at have det godt, hvis man synes, det er godt at have det godt, ikke? Men pointen er bare, at hun har været til konfirmation her i weekenden, så mandag, det er lidt en hård dag, for det var jo søndag i går, ja. Godmorgen og god mandag til jer. Grunden til, at jeg heller ikke sidder ned, det er nok fordi, at solen stormer lige i masken. Jeg er lidt senere ude i bussen, fordi den skoledreng nummer 2, jeg skal hen, han bor totalt lokal og lige herover. Det er der vist ingen grund til. Sådan lige at stresse for mig over det. Og ruden er ren. Vi kan sådan set bare køre en gang med vinduesviskeren. Der er lige nogle dråber fra i nat af, så yep. Jeg har haft en dejlig, stille og rolig weekend, og kan så se, at der er en kollega, der er ved at køre op bag ved mig. Goddag, kollega. Ja, så der er egentlig ikke så meget at sige. Jeg snart er på vej ud af døren, og snart er den, der er stukket af. Fordi at, børnene skal jo som sagt samles op, så det er sådan, det er. Vi ses, når børnene er sat af, så går jeg ud fra, at jeg skal over tank. Med mindre der er kommet anden ind på mit vognløb via dem der her NT. Yes. Indtil da, så vil jeg sådan set bare lige sige godmorgen til jer. God rigtig dejlig mandag morgen. Ja, jeg kan ikke nå at starte en samtale op med jer, på grund af, at jeg skal lige herover. Jeg kan sige, at skraldemændene vækkede mig i morges. 5 minutter før tid. Var jeg træt af det? Ja. Godt, så 5 minutter mere, man. Og det var så en svag krop, der tænker sådan. Fordi det hjælper ingenting. Samlet børn op. Sat børn af. Ude fra der, hvor jeg plejer at samle op først, og der, hvor jeg har min første skolepige ude. Der har jeg ingen børn ude til senere. Så det skal jeg lige huske, at jeg ikke skal derud. Hvilket er lidt træls. Fordi det er derude, jeg plejer at starte. Så nu må jeg så starte over hos ham, den nye, inden totalt lokal i byen. Ham den første, jeg samler op i dag. Vi har brændstofmangel fra fredag, og vi er nede på... Vi mangler fem streger, og har 5 streger, så jeg tænker, vi mangler 6, når vi kommer derover. Angående den lille fyr fra fredag, det vil jeg gerne lige lov at pointere. Det ved jeg ikke, om jeg fik sagt, men det er begge hans ben, de har opereret i. Så han kommer ud med gips på dem begge to, og så tænker jeg bare, nej, hvad er der nu sket med ham? Han er totalt synd for den lille dreng der. Men nej, det er for hans eget gode og eget bedstest. Fordi på den måde, så kan han nemlig komme i gang med at gå, måske arbejde sig hen imod det. Så det er bare fedt. Det er fedt. Så har vi en balama. Far er bare rundt og laver balama. Det er bare fedt. Solen den skinner som sindssyg i morges. Den så holdt lidt op med at skinne, og nu er den så på vej tilbage igen. Det er jo ikke til at... Jeg skulle lige til at sige, nu begynder det bare at se trist og deprimerende ud igen. Men faktisk lige her, der har vi noget sol og noget skygge og noget træer og noget lækker. Det er mega bladet. Jeg vil bare lige sige de her ting her, så vil jeg køre over tank. For lige at give jer en opdatering på det, fordi jeg synes, jeg havde et hængeparti fra i fredags. Men det ved jeg ikke, om det er bare mig. We never know. And ladies and gentlemen, we have a request. It's called the disc jockey polka. Vi ses senere. Jeg vil lige prøve at se, om vejret ikke er okay til, vi kan flyve lidt drone. Bare en lille smule drone. Ikke så meget drone, bare lige en lille drone. A little bit of drone, a little bit of drone, a little bit of drone, a little bit of drone. Så er der træfældning igen, og holder jeg op med det træfældning. Lave sig nem igen, mand. Skoven er nem med at blive væk, mand. Rold skov ind, Danmarks største skov. Giv ikke at lade være med fældelål, bare fordi der er mig i dag. Psykopater. Psykobabser. Ej, Brian. Okay. Så drenge og piger, vi er ude at køre igen der. Hvad fanden skal det betyde? Jo, det skal betyde, at jeg har fået en tur. Og det vil sige, at vi er ikke på vej efter en 12-tur. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men nye på 80, den plejer som regel ikke en pause ind, der gør, at der ikke kommer noget. Men så her i dag, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Så jeg er på vej over mod en by herover et eller andet sted. Jeg er derover 10-22. Skal jeg 10? Ej, jeg skal køre derfra 10-25, 10-28 cirka. Skal jeg til Aalborg med ham? Så skal jeg ned og have fat i mine skolebørn hernede. Mine 12 børn. Så ved jeg ikke lige, hvad der sker efterfølgende, fordi han har lagt en pause ind, men det er en meget lang pause. Den er længere end en normal pause. Spørgsmålet er, om jeg overhovedet får lov til at afholde noget pause, eller om han bare er sådan mega træls yberfyrst her i dag. Der bare propper alt værende skidt og møg ind på mit vognløb og ændrer hele pisse.
Altså, han har mig rørt, hvis jeg ikke får noget at spise i løbet af dagen. Jeg vil gerne spise omkring kl. 12, fordi så passer det med, at jeg har mad i maven til, når jeg har fri. Og lige i øjeblikket, der synes jeg ikke rigtigt, det passer sammen. Der havde lige en lastbil, der kom imod mig, og så havde jeg nogle biler, der holdt over på min side, så det vil sige, at jeg skulle jo sådan set have stoppet bremsen ned og holde tilbage. Men der var afstand nok til, at det kunne lade sig gøre, men lastbilchaufføren kan godt blive lidt i tvivl om, hvad fuck har du gang i, mand, du kører i min vejbane? Ja, det gør man, det gør jeg så ikke helt vel, hvis du lige tager lidt sammen, ikke? Og lige åbner dine øjenbasser, så vil du se, at det er faktisk ikke det, der foregår. Nå, okay. Og så det der knæen der, det æder man godt nok træt af. Det går ind over alt ly. Men jeg er på vej over efter noget, der skal til Aalborg, og så bagefter, så er der Skørping Storskolebørn kl. 12. To styks. Læb pigen skal med hjem, og en lille pige skal med hjem, og så er det, så ved jeg ikke, hvad der sker derefter. Det må vi se på. Vi får det at se. Det er, hvad jeg kommer hjem en gang i aften og skal redigeres. Oh, jeg har kun fået min morgenmad, så det var altså ikke, det er godt træk at spise i morgenmad, men det er bare ikke nok. Det er bare ikke nok, hvis han vil have, at jeg skal tulle rundt en hel dag. Og så kan du smøre en madpakke. Hvorfor fuck skal jeg smøre en madpakke? Og halvdelen af ugen, der er jeg ikke ude af huset. Hvordan skal jeg så gå og smøre en madpakke, og så skal jeg bare æde den kraftige helvede, når jeg får høj belagt, når jeg endelig er hjemme? What the fuck, er du syg hurtigt, mand? Kraftige helvede, fuck. Nej, send mig hjem hver dag. Sådan det var. Buaster. Og det var buaster. Jamen, jeg kan ikke se nogen mening i, at man skal... Der hænger en mand dingler. Det er nogle orange jakker, der hænger dingler ned fra toppen af en vindmølle. Så må du ikke i gang med at reparere eller male. Det kan jeg da godt forestille mig. Det her, det går for hurtigt. Jeg kommer ud for tidligt. Det er ikke noget. Så hold det at være klar. Vi ses senere, når jeg har sat ham af og på vej over med Skørpingbørn. Jeg fik hentet fyren, og jeg fik ham sat af herinde på sygehus syd ved medicinerhuset. For der skulle han nemlig ind. Jeg har godt nok ikke været på hans afdeling før. Så det var... Det ved jeg ikke, om det var... Altså, han har en motor, han kunne jo snakke, og han kan jo pege og reagere og så videre. Så jeg kunne nok godt have fulgt ham ind, men det er faktisk meget, meget sjældent, jeg får en afdeling, jeg ikke har været på. Men altså, der er jo så ufattelig mange afdelinger hen, så man skulle jo godt nok være heldig hele sit liv at kunne komme på de samme. Han var frisk på musikken. Jeg satte min musik på, for jeg havde godt hørt ham før sige, om han kunne da lige tænde for radioen. Og jo, det kan jeg da i hvert fald. Og så for en gang skyld, så tænkte jeg prøver lige mit eget. Så spurgte jeg, hvad genre han var til af musik, og så siger han har en bred smag. Så siger jeg, okay, men det er jo nemlig fordi, jeg har en bred smag. Det går lige fra techno til hiphop. Ah, okay. Rock og så videre derinde iblandt. Men der er altså også... så kom der lige noget irsk folkemusik, for eksempel. Jeg hører alt muligt. Men han var frisk på musikken, han synes, det var fedt. Det var en ganske udmærket smag. Han sagde, når jeg nu var så musikglad, og det var fint, og vi var snilt og hørte høj musik og sådan noget, kunne vi så ikke lige blive enige om, vi skulle køre den igen sammen en anden dag? Så siger jeg, jo, det kan vi da sagtens. Det er bare indtil, der bestemmer, men altså, bortset fra det. Ja, okay, cool. Sidste gang, der kørte jeg ham nemlig til Ålstrup, og det var ikke særlig langt væk. Og det var der noget med at knap nok at høre noget musik, eller sætte noget musik på, eller noget som helst. Jeg er på vej over mod mine 12 børn fra Aalborg. Der skulle ikke være så voldsomt langt. Jeg tror nok, det er kvarter, det samler sig sammen til. Alt i alt. Tror nok, det er. Det er i hvert fald det, jeg synes, jeg har registreret. Det tager plejer at tage et kvarter 20 minutter. På en dårlig dag, så tager det 20 minutter. På en rigtig dårlig dag, så er det fordi motorvejen den er lukket og spærret, og der er et eller andet. Så har man en tendens til at ikke have nogen idé om, hvor lang tid det tager. Sådan det er jo. Det ved vi alle sammen. Trafikprop kan jo tage den tid, trafikprop tager. Og jeg har en gang været udsat for, at der var sådan noget, men det var ren nedbremsning. Det var simpelthen fordi, der var en, der havde bremset, så er der en anden en, der bremser, så lige så er der sådan en... Til sidst så er der nogle biler, der ender med at holde stille, fordi der er så meget nedbremsning. Det lyder mærkeligt, det ved jeg godt, men reaktionen... Du kan bremse en gang ude på motorvejen, så er der en, der bremser lige bagefter dig. Så er der en, der bremser lige bagefter. Det kan være samme sted, men det kan også være et par kilometer tilbage, alt efter hvor presset trafikken er. Og det er lidt sjovt et eller andet sted, at den kan skubbe sig baglands. Men det er også sjovt, at den kan komme helt ned i stillstand. Og det er på grund af en, der har bremset for en fugl, for eksempel. Eller bremset, fordi han var for tæt på den anden forankørende. Jamen, det er sindssygt. Der skal ingenting til. Og det er lidt sjovt et eller andet sted, at man kommer til et sted, hvor der så ingen trafikuheld er, eller noget som helst. Så sidder man bare og banner og svogler. Hvorfor delen skulle vi så bremse helt ned? Altså, køre katastrofeblink og alt muligt på. Altså, det er jo sindssygt, mand. Ja, det er sikkert Ybbe Fyrst, der synes. Ja, det tænker jeg. Hvad med min pause? Øj! Du er træls, mand. Hvad med pause? Ja. Nå, jeg vil smutte igen, og så vil jeg se, hvad Ybbe Fyrsten han svarer. Fordi så skal jeg lige finde ud af, om jeg skal blive lidt ild, og det synes jeg ikke, I skal se. Der er ingen grund til, at jeg sidder og bander svogle her for åben skærm. Bare for at bande svogle, fordi at ting ikke går efter mit hoved. Fordi jeg er utilfreds med, at firmaet får noget at lave. Men det passer. Hvis det ikke passer ind i mit system, så er jeg mega frustreret og træt af. Så kan jeg godt blive lidt ild over det. Vi ses, når 12 børn er kørt, fordi så kan jeg se, så skal jeg over på... så skal jeg jo køre pensionister. For det er jo den der 148, det er den, jeg havde sidste uge. Mandag sidste uge også? Ja,
Jeg skrev til Überfyrsten det der med, ja, hvad med pauseskipper? Der gik der en time, eller halvanden, eller to, eller et eller andet stil. Der gik i hvert fald noget tid. Og så fik jeg en besked fra Überfyrsten om, drop 148, han tager den. Og hvis, ja, altså på nuværende tidspunkt, der har jeg brugt 2 timer og 12 minutter, og vi er kun en halv time over 12. Hvis sådan så havde tænkt sig, at jeg skulle køre resten af dagen, det kan jo ikke lade sig gøre. Jeg skal måske holde stille en halv time fra nu, men jeg har ikke kørt hviletid til en hel dag nu. Så derfor så skal jeg hjem og holde 45 minutter, eller jeg skal holde 45 minutter et eller andet sted, for at det ligesom kan hænge sammen. Og lige nu der knurrer min mave som sindssyg, og jeg kan bare mærke, at jeg tænker ikke rationelt. Jeg sad nede på E45, det ved jeg ikke om jeg fortalte jer, eller har fortalt jer. Så nede på E45 og kører nedad, altså får jeg på en motorcyklist, og så sidder jeg og tænker tanker for mig selv, og kører ned ad E45. Og lige pludselig så går noget, der går op for mig, det jeg kører under en bro. Kigger over til den side, og sidder og kigger ned i spejlet for at se, om der kommer nogen, og så sidder jeg og tænker, det er den der afkørsel, jeg skulle have været på. Det jeg kigger på, det er rampen, der går ned til motorvejen, ikke? Så den afkørselsrampe, kunne jeg bakke op? Nej, Brian, du gør det ikke, mand. Så jeg måtte lige køre helt til Haverslev, fordi jeg ikke tænker rationelt. Fordi jeg ikke tænker, altså min mave den knurrer som sindssygt, jeg kan slet ikke samle hovedet. Og så kommer jeg til Haverslev, og så kører jeg så den vej ind over for ligesom at komme over til Skørping Skole, fordi jeg skal over hente mine skolebørn. Altså jeg kommer lige og har 5 minutter i overskud, men det er det hele. Altså havde jeg kørt af der og kommet op, så havde jeg haft kvarter. Så havde jeg måske fået det kvarter ind på klokken, som jeg har haft brug for. Men det der, det er ikke godt. Det er lidt noget puls. Men altså det er hvad man får, eller beder om, eller... Hvad skal jeg sige, altså, det er din egen skyld, Brian, du skal bare holde øje med. Jamen, når jeg sidder og tænker tanker, og ikke har mad i hovedet, og ikke har overskud på min konto, til at tænke rationelt, til at holde fast i en tanke, altså, nej, jeg ved ikke lige, hvor jeg skal lægge skylden hen, udover på mig selv selvfølgelig, for det er mig, der sidder ved rettet og så videre, men at jeg ikke kunne registrere den der, det synes jeg faktisk er lidt frygteligt. Altså, prøv nu her, nu kører vi langsommere, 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 mand. Det der, det magter jeg simpelthen ikke, mand. Det er en bitte bums, mand. Kom nu væk, mand. For Helgoland, vi har også... Se igen, jeg tænker bare ikke rationelt. Det gør jeg bare, ikke? Jeg er sulten. Jeg vil hjem. Jeg gider ikke sidde herude, mand. Bumser. For helvede. Ah! Sådan det var. Men der var en mega god strækning lige til overhæld på der. Det var mega fed, mand. Det var sådan... Woohoo! Fed optur. Yeehaw! Men jeg magter det. Du skal lige være med det der. Jeg har lige spændt dig efter her i weekenden. Nu skal du fandme komme og fortælle mig, at du allerede har stået op eller gået op, eller hvad fanden det er. Jeg bliver helt skør i bolden, kan jeg mærke. Min sult, den irriterer mig. Sådan noget her. Jeg hader det. Jeg hader at være sulten. Jeg hader ikke at holde en normal slagplan. Jeg hader ikke. Men jeg ved det godt, altså det her, det er jobbet, og det er sådan, det er. Og jeg må da gerne spørge, hvad med pause? Bare lige sådan for at være sikker, fordi... Ellers så skal jeg med mig til at tænke over, hvordan fisen jeg skal gøre det. Og at han kan løse problemet alligevel, så kan jeg ikke se, at det skal være mig, der skal køre den. Der passer jeg lige mit eget vognløb, ikke også? Så har jeg det godt med det, ikke også? Ham han har sendt over... Jeg ved ikke, om jeg fik sagt hans navn, men ham han fik sendt over på 148. Det var ham, der holdt nede bag mig i morges. Og han ved nemlig godt, at han... Altså... Han er kastebold alligevel. Hvis jeg kan være fri for at være kastebold, vil jeg heller ikke gerne være fri for at være kastebold. For jeg synes ikke, det er hyggeligt. Jeg synes, det er mega træls. Jeg vil bare gerne have min dagligdag. Det er det, jeg vil have. Og jeg blev også irriteret dengang, da de tog... hvad hedder den fra mig? Min mandes pensionist. Okay, du holdt der så længe. Hvorfor fanden kørte du ikke ud dengang, da der ikke var nogen? Mennesker. Gul eller guld? Jeg ved det ikke. Altså den farve der, den der gul, ikke? Eller gullig. Det er gul inden det gul. Hvorfor sidder du og danser? Gider du godt lade være med det? Jeg har jo for Helgoland, der sat det der pjat på, man. Jeg er sur og knæven, man. Gider jeg ikke mere. Hjem, jeg må sove. Nej, du skal ikke hjem og sove. Jo, jeg er sur, jeg er træt, jeg er gammel, jeg er knæven. Jeg er gammel og knæven og sur og træt. Lalalalal. Tak for dig. Jeg ved ikke, hvad den ligner, men den ligner noget, der får en. Ej, sådan må du ikke sige, Brian. Ej, det gør jeg heller ikke. Jeg gør det kun en lille smule. Ikke en stor smule, bare en lille smule. En lille stor smule, lille smule, ikke så stor smule derinde. Men nu er jeg hjemme, og nu skal jeg satanem have noget at spise, man. Jeg er kraftig helve fuck, godt siger det, man. Jeg er kraftig helve fuck. Og så skal jeg satanem kraftig helve fuck have noget at spise, man. Vi ses senere. Bippo! Yes, vi er ude at køre. Vi er ude at køre igen. Jeg har fundet mad i maven. Jeg har fået ro på krop og sjæl. Og jeg har fået redigeret falsk op til nu. Hvilket er rart. Hvilket er mega nice and nice. Så det vil sige, det skal jeg ikke hjem og tænke på, når jeg er for free. Så skal jeg sådan set bare hjem og
Jamen, det ved du ikke. Du havde altså helvedes travlt, så jeg forstår ikke, hvorfor du ikke har valgt at bruge hele det her til at overhale på. Jeg må sgu selv lidt runde. Jeg havde en bil, der gerne ville forbi. Den kom i hvert fald temmelig hurtigt op på krogen af mig. Og jeg har ingen krog, så den er pænt tæt på. Den ligger faktisk på nummerpladen af mig. Den lå på nummerpladen, det gør den ikke længere. Og så indikerer jeg bare overfor den. Hvis jeg ikke indikerer noget, så giv videre, om den så er overhalet. Altså, når du blinker ind op i Norge, eller andre steder, hvis du er ude at køre bjerge, så fordi, at chaufføren, der ligger forrest, har nemmest ved at få et overblik over fremtidige vejsving og alt muligt andet. Og det er jo egentlig fint nok. Så hvis han blinker til den side der, så er det fordi, at du kan passere ham. Hvis han blinker til den side der, så skal du ikke passere ham, for så kommer der en, som han har set, før du kan se den. Og det er 2-3 blink ud til den side, så må du passere. 2-3 blink ud til den side, så må du... Men det er selvfølgelig, jeg ved det nemlig fra mig selv af, når jeg ligger bag en lastbil, og han blinker, så tænker han blinker i god tid, så han vil gerne, så trækker lige, det var... I det, jeg så får at vide, det var, eller får øje på, det var 2-3 blink, og det var det, så kom jeg i tanke om, gud ja, jeg måtte have passeret der. Det var sådan set det, han gav tegn til. Det ved jeg godt, men et eller andet sted, så har man også en tendens, okay, han vil til at, så bremser jeg lige. Fordi der er også nogen, de bremser, eller de blinker i sidste øjeblik, eller bremser faktisk først, så kan man så sidde og tænke sig, hvorfor bremser du? Hvad er du gang i? Hvad sker der foran dig? Jeg aner ikke, hvad der sker. Og lige pludselig, så drejer han, fordi så blinker den nemlig. Og der er altså nogen, der er mega elendige til at blinke og informere. Hvis du nu blinker i god tid, i rigtig god tid, så fortæller du mig bagved, at du vil dreje lige om lidt. Jamen fint, så kan jeg begynde at tage farten af. Jeg kan slippe min speeder. Lad os rulle derhen og finde ud af, hvornår begynder du at bremse. Fordi når du begynder at bremse, så er det nok fordi, at du stille og roligt bremser hen mod det sving, du gerne vil ned til. Hvis du vil ind med 20 km i timen, så har jeg givet dig plads til det. Fordi du blinker i god tid, kan jeg nå at reagere. Jeg er villig til at give dig plads, hvis du gerne vil have plads. Hvis du fortæller mig det i tide. Hvis du fortæller mig det 20 meter før, at du egentlig vil dreje, så er det sgu for sent. Du. Så hænger jeg op på røven her. Så vil jeg se heroppe og provokere dig og irritere dig, fordi jeg synes, du er en idiot. Fordi jeg synes, du er en klovn. Jeg synes, du er dårlig til at kommunikere. Hvis du har kommunikeret 550 eller 250 meter før, at du begynder at blinke. Det er selvfølgelig ikke super smart, når du kører rundt ind i byen, og der er andre veje længere frem og sådan noget. Men herude på landevejen, hvor vi alligevel kører med 80 til 90, nogen kører 100, så vil jeg gerne vide det 200 meter før, at du gerne vil dreje. Hvis du kan fortælle mig det 200 meter før, så kan vi nå ned på 20 km i timen, fordi vi begge to har en fantastisk lang bremselængde. Hvis du fortæller mig det 20 meter før, så mangler vi 280 meter til at være god til at bremse i. Så skal jeg nærmest op og stå på klodsen, og hvis jeg har børn eller en bespænding bag i, altså, jeg bliver så gal på mennesker. Kør ordentligt for helvede. Jeg ved godt, jeg selv kører rådden. Men det skal ikke stoppe dig i at være en god chauffør. Jeg ved også godt, hvorfor jeg kører rådden. Jeg ved også godt, hvorfor jeg lige har haft et sur opstød i den tidligere video. Eller den tidligere segment. Video til segment. Og fordi jeg mangler mad i maven. Min hjerne er begyndt at fuck med mig. Er det ikke nogen undskyldning? Nej. Der er mange ting, der ikke er nogen undskyldninger. Men ved du, hvad vejen den er belagt med? Til helvede! Den er brolagt med undskyldninger! Så du skal slet ikke begynde. Giv ikke det pester. Jeg var ved at sige et eller andet, inden den bil der var oppe på nummerpladen af mig. Jeg er på vej over for at hente mine sidste skolebørn. Sidste tur for i dag. Jeg har en drengs mor, der ringede og sagde, drengen har tabt sikringsskabet. Så han fik lidt eksplosion. Vi ses igen i morgen. Super, vi ses igen i morgen tidlig. Og når man ses igen i morgen tidlig, så er det jo fint nok. Så er det bare lige nu og her. Vi har en dårlig dag, vi har en dårlig slutning. Tingene spiller, ikke? Folk driller. Jeg er sur. Et eller andet, hvad det nu må være, ikke? Så moren kører lige ud hen af Sønneke. Så skal jeg ikke tænke på ham. Så nu har jeg sådan set kun storskolen, jeg skal fokusere på. For der er ikke nogen ude, hvor første pige nu går. Og ham der... Der går på den, ham der bor inde midt byen. Han går ud på en skole for sig, eller skoleafdeling for sig. Og han er der heller ikke. Så jeg skal sådan set kun op på storskolen lige nu og hente 3 børn. Det er lidt crazy. Så jeg vil sætte mig til at høre noget musik. Og så snakkes vi venner. Jeg har samlet børner og sat børner. Det er svært træls. Hvor er chaufføren han? Hvad fanden skulle det til for? If you were waiting for the right opportunity, mate, that was it. Jeg har samlet alle mine skolebørn op, og nu har jeg gudjøme også læst dem af igen. Der var 3 styks, og det var jo afmelding, og nu fik jeg så lige en afmelding til min morgentur med ham der lige som sidste dreng i dag, læser i dag. Så han skal ikke med hjem, eller han skal ikke med om morgenen, men han skal med hjem over for skolen af. Fordi han er første dag i morgen. Så han får lov til at stå sent op og spise morgenmad og alt sådan noget romantisk noget sammen med forældrene eller sådan eller andet, jeg ved det ikke. Men i hvert fald sådan noget i den stil. Og det er jo meget fedt et eller andet sted at få sådan en oplevelse lige på ens første dag, ikke?
Men jeg må sige, min personlighed fra ham, der er sulten, og så til ham, der er mæt, er du åndssvag, mand. Der er stor forskel. Både på tålmodighed, mangel på tålmodighed, og er bare for satan, mand. Og derfor er det bare vigtigt for nogen mere end andre at få noget at spise, og så ved I det. Jeg vil bare sige, at jeg lige var her for at sige det der, og så med det der på, og har endet de skolebørn, og nu er jeg på vej hjemme. Så jeg vil bare sige, at I må have en rigtig, rigtig dejlig dag, og så ses vi igen i morgen. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbas. Hold den flyvende.